respekt på størrelse med et tårn. Så når jeg kommer, skal jeg sove et helt år. Det er derfor de der piger, de vil hjem og drikke vin. De har en fantasi om et kæmpe stort svin. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay. Jeg så en pige, og hun var liderlig. Hun kyssede med veninden, og det fik mig til at blive. Det fik mig til at sige noget frækt for et kys. Jeg sagde, baby, vis mig, hvordan I steger mig en bøf. Jeg lavede en firkant med tre gymnasiepiger, imens jeg nynnede en af Nick og Jay's melodier. De spurgte, om jeg var Nick, kan ikke huske, hvad jeg sagde. Men jeg bollede ligesom om, der kun var en dag tilbage. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay. Jeg mødte en dame, der virkede lidt for nem. Der må være kørt 1000 kilometer p***t igennem. Jeg tror hun var fra Thailand, men vi skulle bare hjem. Hun stønnede højt med en besynderlig dyb stemme. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Okay. Jeg så en kæmpe røv, og jeg fik lov at røre. Jeg tror den målte stadig mellem 2 og 43. Fik mig helt op at køre, indtil den tog hjem. Klamydia, ja ja, så er det frem med vatpind. Jeg husker kun en røv, på størrelse med en kran. En ekskærestes navn, tatoveret på en arm. Nu ligger jeg hos ham, bundet og taget til fang. Så ring til Sugar Mom, for hun kommer med det samme. Okay, okay. Okay, okay.